lytter til Radio Viborg. Radio Viborg. Hvor Peter og Malene alle hverdage siger godmorgen Midtjylland. Allerede fra klokken 5.30. Hvor Morten giver dig den bedste musik til arbejdsdagen. Og hvor eftermiddagen kan tilbringes i godt selskab med Torben. Radio Viborg er din genvej til Midtjylland. Tak fordi du lytter med. Radio Viborg. Radio Viborg.